Hej og velkommen til den 17. december. I dag er straffen friskmælket patmælk. Fra Camilla, dejlig varm, lun. Dejlig lun patmælk, helt frisk. Potent, meget potent. Babsemælk. Det mener du ikke. Det er fuld af protein. Altså, jeg skal ikke have din kones DNA ind i mig. Nej, nu stopper vi. Og du skal også have det friske, varme, lune. Jeg skal også babybrystmælk. Sidder du og ligger du ved pat hver aften, eller hvad? Nej, men hvis du får straffen, så skal du også have det, ikke også? Lige sådan en god shoes. Hvorfor vil du have, at jeg skal have din bonus? Det er ikke noget, jeg vil have. Det er en straf. Det er også en straf for mig. Det lyder jo åbenbart ikke som en straf. Det er også en straf for mig at se dig drikke min elskede hustrus lune babsemælk. Det vil jeg da ikke have, at du skal. Det vil jeg ikke. Det vil jeg faktisk gerne have, at du skal. Jeg ved, du er sådan lidt. Så det er straffen. Jeg ved slet ikke, hvordan sådan noget smager. Det kan være, du finder ud af det. Dr. Mælkefar. De gode mælkejokes. Du vil faktisk, så din hele planen er, at du gerne vil drikke min kones brystmælk. Ja, nu vil jeg gerne. Så kan jeg også krydse den her liste. Den skal ikke stå på listen. Jeg tager den nok. Er det sådan en lille træk? Ligesom hun lige går på dåsen. 1, 2, 3! Jamen, du vil gerne have vundet patmælken. Ja, nu skal jeg have det. Du skal ikke drikke min kones patmælk. Nu tager jeg den. Jeg vil heller ikke have det. Det ser lidt for gammel ud. Det håber jeg ikke, hun har lige siddet den der malkede ind. Hun sagde, hun følte sig som en ko. Og så sad jeg der og sagde, det kan jeg ikke forstå, skat. Hvad er det her for program? Jeg ved det ikke. Det er mangel på bedre idéer. Mine børn ser det her. Det skal de ikke gøre. Det skal de ikke se. Men jeg troede, det var et familieprogram. Det er også et familieprogram. Ja. Du skal fandme ikke som første gang, hun fødte dig. Hvad har du spist, skat? Eller drukket? Det er lidt juleslik. Det er sådan lidt syrligt. Nej. Det skal ikke være syrligt. Tyk sødmælk. Det er helt gulligt. Det er lige sammen det der med, der kommer det, der er det tynde først, og så kommer det tykke ind bagved. Jeg tror lige, jeg fik et squat af det tykke. Er det fordi, det er betændt? Hun har faktisk haft lidt brystbetændelse. Kommer lige i tanke om nu. Jeg kan lige skylde munden. I hvad? Har vi mere af det der svampe? Hvid, skat?